Er du her stadig? Sorry, jeg faldt bare lige staver. Kommer jeg for sent? Overhovedet ikke. Hvor skal vi hen? Mit lær. Ærligt. Jeg er virkelig glad for, hvad du har gjort for mig de seneste par uger. Jeg har brug for at være sammen med et godt menneske. Er du ikke det tit? Nej, desværre. Når man får lidt succes, så bliver de fleste bare fake. De tager en facade på i håb om at få noget til gengæld, men jeg tror ikke, du er sådan. Du kan jo sagtens have været sammen med Thomas. Han har jo penge, og han kunne overtage fokus. Men i stedet valgte du at hjælpe mig. Ja, men jeg gjorde bare det, jeg følte, der var rigtigt. Ja, vi var 3 til at starte med. 3 til at starte fokus. Den ene valgte at hoppe fra for et år siden, og den anden... Ja, den anden hoppede fra tidligt. Men ikke før han valgte at leak me drop og stjæle mine idéer, så han kunne starte sit eget. Skørt. Altså, hvem er det her? Altså, blev hans brand overhovedet til noget stort? Hvad hedder det? Zombie Clothing. Jeg kendte ham, siden jeg var helt lille. Vi spillede fodbold sammen på samme hold. Han var hjemme hos mine forældre og det hele. Men han blev for grådig til sidst. Fuck ham, altså. Du har dit eget tøjbrand, der er stort, altså. Så er du også mig. Må jeg ikke lige sætte en sang på? Jeg har en sindssyg sang, du lige skal høre. Ja, selvfølgelig. Er alt okay? Ja. Jeg glemte bare lige, hvor jeg skulle dreje. Okay. Har du noget, du gerne vil fortælle mig? Altså, hvad er det her for et sted? Er det noget, man snakker udenom? Hvad mener du? Hvorfor fuck skriver Zombie Clothing sig til dig og spørger ind til mit fucking lær? Nå, altså, han har nok bare set dig på min Insta. I kender jo godt hinanden. Ærligt, vi ved begge, det er fucking løgn. Drop det der fucking pis, mand. Du skal ikke snakke til mig, ligesom jeg er en eller anden løgner, okay? Jeg har ikke gjort andet, end at støtte dit brand. Så lad mig stå her og være helt paranoid. Ærligt, jeg tænker bare, du selv finder hjem herfra. Hvad mener du? Du kan ikke efterlade mig herude. Leonel, du kan ikke efterlade mig. Jeg skal også hjem. Hallo.